Hej og velkommen til Avius.dk's lille installationsvideo og brugen af CCleaner. Det første vi skal gøre, det er at vi skal have downloadet CCleaner. Det gør vi på internettet på Avius.dk, sjovt nok. Og når vi er kommet til Avius.dk, så kan vi gå ned under download. Trykker vi lige på en gang. Så har vi så de forskellige kategorier under download. Og der er nogle forskellige typer her, og vi tager den allerøverste. Den hedder andre programmer, som er nyttige. Herinde er der så nogle stykker af downloads man kan, men vi tager den der hedder CCleaner, og jeg kan se at den er blevet downloadet nogle gange før. Så kan man enten trykke på gem, hvis man vil gemme en kopi af den til senere brug af en eller anden grund. Jeg siger kør, fordi jeg kan altid downloade den igen. Og det tager så lige et øjeblik. CCleaner er gratis for alle. Og den er rigtig god. Og jeg fortæller også lige om lidt senere, hvad det er, den egentlig gør. Men det ved du vist allerede, når du ser den her video. Den sletter nemlig gamle temp-filer. Og filer, man ikke bruger mere. Så er den hjemme, og så er den allerede gået i gang med at installere sig selv. Vil du køre denne software CC Setup 203, udgiver Periform Limited? Ja, det vil vi gerne. Og vi vil sørge også godt installere den på dansk, så det synes jeg vi gør. Velkommen til Setup. Og der er to muligheder. Det er næste eller afbryd, og jeg trykker næste. Så er der en licensaftale, som man skal kigge på, hvis man har lyst til det. Og så siger vi, at jeg accepterer den. Så spørger CCleaner, hvor vi skal installere henne, og det siger vi også bare næste til. Se, her er der så nogle installationsindstillinger. Og jeg anbefaler, at man fjerner den, der hedder tilføj CCleaner til Yahoo værktøjslinje. Det vil vi ikke have. Jeg vil heller ikke have, at vi automatisk tjekker for opdateringen. Og grunden til det er, at der er ikke nogen grund til at opdatere, medmindre vi selv vil opdatere, og så kan vi altid gøre det. Der kommer måske mellem 6 eller 10-12 styks nye opdateringer om året. Og hvis man skal opdatere alle de små programmer, som der er konstant, så kan man næsten ikke gøre andet. Vi trykker på X, og den her lukker vi lige ned. Og så kan vi se, at vi har fået ved siden af, næsten lige ved siden af papirkonen, har vi fået CCleaner. Jeg anbefaler så, at man sletter CCleaner herfra. Det kan vi altid gøre. Fordi at funktionerne i CCleaneren er altid bag ved skraldespanden/papirkurven. Her har vi, hvis vi vil køre den direkte CCleaner, men vi vil gerne åbne den først, for lige at se, hvad det egentlig er, det drejer sig om. Her har vi så CCleaner, og den har allerede hakket de ting af, som den mener er det, som vi skal bruge som standardbruger, og det er ikke helt forkert. Jeg anbefaler faktisk ikke, at man piller ved de indstillinger, men man vil gerne selvfølgelig selv lige kigge, om det er. Mange de vil gerne have, at den beholder cookies, men der er nogen, der siger, at cookies også kan være nogle gale banditter. Så jeg siger, at vi vil gerne slette det hele. Hvis man kommer til at trykke over i den her programmer, og kommer til at markere et eller andet herover, jamen så betyder det altså, at programmet bliver afinstalleret. Og det skal man bare lige være opmærksom på. Vi går tilbage til Windows. Tappen der igen. Herunder har vi også nogle funktioner, der er register, og anbefaler heller ikke at trykke på noget. Under værktøjer kan vi også afinstallere ekstra programmer, hvis vi vil køre den direkte, eller afinstallere dem direkte. Og herunder indstillinger har vi også nogle avancerede indstillinger. Og der er kun én ting at sige. Tilbage til renser-knappen og Windows-knappen. Og så siger vi, så vil vi gerne køre en analyse. Ja, da jeg har kørt den her nogle gange, så skriver den, at den ikke har noget som helst at gøre godt med. Under normale omstændigheder, så er den her scrollbar, den er rigtig lang. Og jeg kan bare anbefale en ting, det er at sige, kør CCleaner. Det er selvfølgelig også på eget ansvar. Du kan jo ikke eget ansvar, selvfølgelig. Du kan ikke bogge dig til mig i hvert fald. Og heller ikke til CCleaners, dem der laver programmet, for det har du faktisk lige sagt ja til, at det er på eget ansvar. Godt, vi siger kør CCleaner, så får man en lille advarsel om, at du virkelig er sikker på det her. Jamen, det er vi.
Så går der lige nogle sekunder, og så siger den så, nu har den fjernet 4 megabyte. Og den skriver selvfølgelig også, hvor det er, den har gjort det henne, men det vidste vi godt, for det sagde den jo før. Så er den faktisk klaret, den med CCleaner, så vi kan lukke den igen. Når der nu er gået nogle dage, uger, måneder, og du synes, din internetforbindelse eller din internetbrowser er blevet noget langsom, så kør CCleaner igen. Det kan du sagtens gøre, og den nemmeste måde at gøre det på, det er simpelthen bare ved at højreklikke på papirkurven og siger, kør CCleaner. Så går der, men du kan ikke se noget som helst. Der går et lille stykke tid, måske 5-30 sekunder, så har den kørt sig selv igen. Og så alt. Ja, jeg håber det har været noget du kunne bruge, så tak herfra fra AMUS.dk, Chris Kjølbo.